sådan at man bedre kan forstå, hvad folk de mener. Sådan, hvis de nu er triste, eller sådan, så kan man bedre forstå, hvorfor, i stedet for at gå og ligne et spørgsmålstegn. Hvordan ligner man et spørgsmålstegn? Det ved jeg så ikke. Sådan der. Perspekt 2 er et undervisningsmateriale, hvor eleverne gennem forskellige praktiske øvelser og opgaver blandt andet øver sig i at kommunikere, vise følelser, at sige fra og i at se og respektere andres følelser. Perspekt 2 er et online undervisningsmateriale i 3 moduler. Indskoling, mellemtrin og udskoling. Øvelserne, som for eksempel kan være klasseøvelser, gruppeøvelser og parvise øvelser, er samlet i 15 kapitler, som hver varer 1 lektion. For eksempel hvis Kasper nu var sur, så hvis jeg giver ham og gør sådan her på ham, så kunne det være, at han blev virkelig vred på mig. Selvom jeg mente det velskabeligt. Det kommer også an på, hvor hårdt man gør det og sådan noget. Ja. I hver lektion arbejder eleverne med et tema relateret til deres sociale, emotionelle og personlige færdigheder. Til en del af øvelserne i de enkelte lektioner er der tilknyttet arbejdsark og illustrationer, som enten skal printes eller vises på smartboard i undervisningen. Andre øvelser kræver ingen særlige forberedelser. Til hver lektion er beskrevet, hvilke forberedelser du skal lave. Nogle øvelser tager for eksempel udgangspunkt i billeder, som eleverne skal reflektere over. Når I ser på den her emoji, betyder det så det samme, når I ser op på den her? Hvis nu er, at man for eksempel skal i Tivoli eller sådan noget, og så kan man sende sådan en glad smiley. Lige her om lidt, så skal I to og to skrive en besked til hinanden, hvor den her emoji indgår. Så når man forklarer det over eksempel beskeder, eller forklarer det, mens den står, hvis hun står overfor en, og man så forklarer, hvad man mener med det, så kan det være, at man bliver gode venner igen. I andre øvelser skal eleverne på gulvet og være aktive. Statueøvelsen går ud på, at man skal forme en af sine kammerater i øvelsen til at udtrykke en følelse. Ja. Nej, hun skal jo ikke lide en Superman. Altså for eksempel, når man er ked af det, folder man nok lidt mere kroppen sammen. Og når man er glad, så spreder man den ud. Altså hvis... Du starter bare. Nej, det gør du bare. Okay. Hvis det er, at man for eksempel er ked af det, så er man sådan lidt mindre. Og hvis det er, man er glad, så bliver man sådan lidt større. Ja, det var det, jeg havde sagt. Det kan også handle om at lytte i plenum og svare på spørgsmål i forhold til det, man hører. Lige om lidt så læser jeg op fra en historie, og historien den passer til det billede, der er heroppe på tavlen. Jeg kan ikke lide det her, tænkte hun. Men hvad skal jeg gøre? Hvorfor har hun det ikke godt, Signe? Fordi at hun ved, at de andre de er i gang med at stjæle noget, og det gider hun ikke være med til. For man kan jo gøre noget på forskellige tidspunkter, ikke også? I forhold til at sige fra. Det er vigtigt, at man får sagt fra. Og måske også i sidste ende får snakket med en voksen om det, der foregår. I nogle øvelser skal eleverne prøve at spille forskellige roller og indtage positioner. For 5.000 kroner kan vi alle rappelle i 2 timer. Så det er ude i klatrehallen i 2 timer, det sidste forslag. Hvad kunne I tænke? Kunne I godt tænke at komme derud? Selvom Emma hun kan måske ikke komme med. Hvad gør I andre så? Jeg vil meget gerne derud. Vi har jo været derude, og alting det er helt sikkert. Men jeg kan jo ikke komme derud, og jeg var jo med til at vinde det. Så det er jo ikke fair for mig. Skal vi den anden dag? Hver lektion afsluttes med en kort opsamling af, hvad vi har lært. I fællesskabet der er man nødt til nogle gange at slippe det, man selv gerne vil. Og så lytte til andre, og så tænke, at det skal nok blive godt alligevel, det er jeg sikker på. Så nogle gange så får de helt den modsatte betydning, end det de måske er ment til. Og nogle gange kan man også udtrykke noget, så man bliver lidt i tvivl om, hvad det er, vedkommende udtrykker. Og så er det måske at gå hen og spørge, hvad er du ked af det? Har du brug for hjælp? Okay. Du finder Perspekt 2 på perspekt2.dk, hvor også illustrationer og arbejdsark til øvelserne kan hentes. Ønskes trykte udgaver af Perspekt 2 til indskoling, mellemtrin og udskoling, kan de bestilles hos DCUM på dcum.dk. Når du logger ind på Perspekt 2, skal du oprette din egen klasse. Her kan du se, hvilke andre klasser fra skolen, der bruger Perspekt,
og du kan hele tiden holde styr på, hvor langt du er kommet i undervisningen. Arbejder du med Perspekt 2 som en del af materialets effektevaluering, så er det vigtigt, at du efter hver lektion husker at krydse af, hvilke øvelser du har gennemført. Hvis nu min ven var ked af det, og så jeg bare var ligeglad med det, så var jeg ikke en god ven. Men hvis jeg stod op og sagde, hey, hvad der galt, så ville han nok føle, at jeg rent faktisk sådan tager hensigt til ham. Man kunne måske bruge nogle lidt længere ord, i stedet for bare sådan nogle små nogen, som ikke rigtig beskriver så meget. Brug Perspekt 2 digitalt og supplér eventuelt med den trykte udgave.